husker forresten, når du kvæler pjæsken, at skylde grundigt efter med en lille i. Jamen, skal vi prøve at smage lidt af det? Lad os da prøve. Synes jeg, det lyder som en fantastisk god idé. Jeg har hørt om bjæsk, og jeg har smagt bjæsk. Men Claus, kan du ikke fortælle mig, hvad bjæsk egentlig er? Jeg kan i hvert fald forsøge at fortælle dig, hvad min opfattelse af, hvad bjæsk er. Den er ready to go. Ready to go. Og har den været i konkurrence? Det har den, ja. Den var med forrige gang, den her. Ja. Og vi snakker ikke om resultatet, tænker jeg ikke. Nå, det er så er jeg da glad for, at det er den, du har valgt at servere her. Du skal ikke synes, at være fri. At skylde grundigt efter med en lille i. Vi står her i køkkenet på Hirtshals Museum, som må være epicenteret, når vi taler om bjæsk. Det er desværre ikke mit køkken. Jeg tror, min hustru vil være glad for, at det ikke er mit køkken, trods alt. Jeg har også bjæsk i køkkenet, men ikke så meget. Og som I kan se her, hvis vi åbner lågerne, jamen, så er der vitterlig bjæsk overalt. Hver morgen skal du tage en tår, hvis du vil holde i mange år. Nu tager jeg køreslatten, Michael, for jeg ved jo godt, hvad du har planlagt. Du har fået nøglerne, Rikke, ikke? Mm-hmm. Kun til kanten. Kun til kanten. Ja. Er det så sådan en, hvor man knækker nakken bagover og hælder det hele ned, eller hvordan smager man på bjæsk? Vi plejer gerne lige at tage en hurtig smager, lige hurtigt læberne og halsen, for lige at åbne smagsløgene op. Og så plejer resten at komme i andet skyld. Okay. Det er vigtigt at sige, at det ikke skal være koldt, som man ser nogle mennesker, de gør og putter det i fryseren og lignende. Jeg kunne godt mærke, at den ikke var kold lige der, ja, tog en flaske. Den skal være stue temperatur. Ja. Ja. Ja, det vil jeg også kalde. Skal vi smage på det? Det kan vi. Skål. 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 Det var nu ikke til tosset, Niklas. Den er god. Den er super god. Hvad er det for noget, Niklas? Det er hindbær og lime. Det er, ja. Det er det, jeg laver på. De klassiske vendsysselske overhovedet ikke. Men vi har jo været igennem så mange klassiske ting, så nogle gange er man også nødt til at prøve at hoppe ud og prøve at udfordre det lidt. Det her, at man fastholder traditionerne fra Signe Hansen, som jo... Og det er jo hende, vi har på billedet her. Det er hende, vi har på billedet her. Som nyder en bjæsk på billedet. Som nyder en bjæsk. Og det er hende, der jo igennem et helt liv forfinede de her teknikker omkring bjæsken. Sent ind i hendes liv, før hun døde i 1985, der adopterede man den her tradition her på Hirtshals Museum, som stadigvæk bliver holdt i hævd i dag. Og det synes vi jo som bjæsklaver helt fantastisk, at man som gæst kan komme herned med sin egen flaske neutrale brændevin i hånden og komme hjem med noget helt specielt og helt unikt med råvarer fra lokalområdet. Det bliver næsten ikke smukkere. Og pusser forresten, når du kvæler bjæsken, at skylde grundigt efter med en lille en. At lave bjæsk, det tager sin tid, brug øjemål og godt med flid. Lad snapseurten svømme tæt, og vent, det er ikke let. Du kan blive ond og vegetisk, hvis ikke du har en rest af bjæsk. Og så til sidst, så tager du dig en lille en. Hvad er det egentlig, der er skønt ved at lave bjæsk? Det smager jo dejligt. Det er jo det, der er fantastisk ved det. Det er jo fantastisk at komme ud i naturen. Jeg synes, det er en god måde at komme ud på. Komme ud og plukke noget urter og komme ud og opleve naturen på en eller anden måde. Men når vi mødes, så har vi den her tradition med konkurrencen, og vinderen får sit navn på karaflen. 2003, der var Carsten den første vinder. Ja, det var sløjt år. Ja, det var sløjt år. Han er heller ikke i dag. Så stod der Ivan. Ja. Det var dig, Ivan. Det var ikke planen, de skulle have vide det, Ivan. Nej, det er slet ikke god med det. Der står der også Niklas her. Det har så ikke været for den her, kan jeg forstå. Nej. Den passer vi godt på den her gang. Ja, fordi hvor den første? Den første, den gik i 1000 stykker på havnen i Skagen. Og vi sender en kærlig tanke til Carsten fra Bjæsklav, som ikke er her i dag, til at stå til ansvar for sine gerninger. Er det ikke tilfældigt, at Carsten ikke er her i dag? Nej, Carstens rolle er ikke så fremtrædende længere. Vi har været nødt til at skubbe ham lidt i baggrunden. Det er jo ikke, fordi han ikke er her længere. Han er her bare ikke i dag. Han kunne ikke i dag. Nej. Det er vel også noget med sådan lidt konkurrence, tænker jeg. Jeg ved jo godt, at det handler om at få den bedste, og man kan udfordre hinanden lidt. Hvad er der i det spil? Jamen, det handler blandt andet om at lave den bedste bjæsk, men nogle gange handler det også om, at man tør at udfordre grænserne og afprøve nogle nye grænser. Og det smager nogle gange af terpentin, men så kan man i det mindste
måske være heldig at vinde en fighterpokal, fordi man har tur at udfordre normerne. Ikke? Og det er jo egentlig det, der er godt med Bjerg, det er, at det kan være mange ting. Det kan være helt klassisk, og det kan være en, hvor det brænder og hårdt, og som man kender en, der varmer på en kold dag, men det kan også være sådan noget lidt mere likøragtigt og nogle ting. Altså, det kan rigtig mange ting. Vi plejer jo at sige, at man kan putte hvad som helst i. Så vi forsøger heldige selvfølgelig til det nordjyske og til Vendsyssel. Det er jo det essensen af det, vi er. Men der er ikke nogen skam i at prøve med andre ting, som Niklas siger. Hvad er det mærkeligste, I har fået? Der var en, der blev lavet på, kan jeg huske, på ananas. Der er også blevet lavet på peberrod. Der er også blevet lavet på rav. Og på rav. Og de 7 stærkeste chilier i verden. Ja. Er det ikke alt, der er anbefalesværdigt? Og det var den første bjæsk, vi fik på aftenen. Og derefter kunne man ikke smage noget som helst andet. Så var det ødelagt. Ja, så der var konkurrencen ødelagt i et trylleslag. Ja. Som du siger, så er I åbne over for rigtig mange ting. Og vi har også stillet jer en opgave. I har i hvert fald stillet os en udfordring, vi ikke har været udsat for før. Lad os kigge på det senere, men jeg kan kun sige, at vi var udfordret. Men jeg synes, vi kan være resultatet bekendt. Og vende på mål blev min personlige svanesang. Kunne lytte til folk sige, sådan er bare hele dagen lang. Så velkommen til et tekstunivers af pis og lort og sort penge. Sort flag, sort dejlers jakke, sort dem. Der giver dig nogle rabiner på munderen. Åbner 49 sprøtter med tænder og hæpper til du mund. Det er egentlig sjovt så meget at snakke der om at skulle have en tredje limfjordsforbindelse. Ja. Er ikke det? Jeg tænker, at vi skal have færre limfjordsforbindelser. Ja, lige præcis. Var der ikke også et tidspunkt, at der var lidt færre limfjordsforbindelser? Med den der? Ja, lige præcis. Jamen, med den derovre. Der var en, der sejlede ind i den. Hvornår var det egentlig? Skal vi prøve at google det? Ja, prøv lige at tjekke på Google. Jamen, jeg tjekker lige her på min mobiltelefon. Det er 10 år siden i dag. Det er 10 år siden? Det var tilfældigt. Prøv at høre. Jeg tror lige, vi har fundet vores nationaldag til Vendsyssel. Det tror jeg også. Om onsdag. Det skal sgu da fejres. Det skal fejres. Sådan, lad os komme afsted. Fragtskibet sejlede ind i jernbanebroen over Limfjorden, broen mellem Aalborg og Nørresundby er så ødelagt, at der ikke kan køre tog på den. Jernbanebroen er meget vigtig. Den forbinder nordjyderne nord for Aalborg med resten af landet. Man ved endnu ikke, hvornår tog igen vil kunne køre over broen. Ved du, hvad dag det er i dag? Nej. Hej. Ved du, hvad for en dag det er i dag? Nej. Mm. Vi er ved at fejre en ny nationaldag faktisk op. Gratulerer. Ja, og så i dag er vi ude og se, om vi kan lave en ny nationaldag til Vendsyssel. Fordi for 10 år siden, der var der et skib, der sejlede ind i jernbanebroen. 1, 2, 3, det var i 2012 eller cirka deromkring. Det er svært helt at huske. Men skibet hed Ramona, og det kom ikke vidt omkring. For det smadrede broen. Ja. Nå ja, det kan jeg godt huske. Ja. Ja. Så den gik i stykker. Mm. Så det er en glædens dag. Ja. Kan I godt høre. Vi er glade. Det er en fest. Hej. Hej. Glædelig Ramona-dag. Kan du huske det? Ja, ja. Ja. Der var vi lige ved at slippe af med dem sidder. Det var en fuld rosal og sådan noget. Ja, det kunne noget. Ja. Ja. Så det var bestilt arbejde. Jamen, det tror jeg, det var. Hey ho, det er Ramona-dag. Fri os fra bøvl og fra pangel. Skulle det ikke være sådan en vendsysselsk nationaldag, tænker du? Ja, det kan vi godt. Kender du Ramona-dag? Nej, jeg har faktisk aldrig hørt om det, for at være ærlig. Jo, lad os da bare gøre det, hvis det er. Altså, hvem kan ikke lide at holde en fest? Jeg elsker at fest, især når der er sodavand. Ja, og det er der. Og popcorn og chips. Men ja. Så er der det til Ramona-dag. Det synes jeg, så faktisk er menuen. Det synes jeg er en god dag. I tror, det er limo. Glædelig Ramona-dag. Glædelig Ramona-dag. Glædelig Ramona-dag. Ja, det var jeg fri for de der københavner her, jo. Ja. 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 Det lyder som om, I er med på. Jamen, det er vi med på. Ja. Det så lyder I vil godt hjælpe med at fejre Ramona-dag? Det kan du sige, med tro. Hjemme er Svendelboen. Ja. Ja. Ja, vi har ikke det mere der. Nej, det er også lige meget. Den er ikke meget god. Jeg synes, man forstår den. Ja. Budskab. Den er færdig. God sang. Og god. Skidegod. Ja, dejligt. Perfekt. Den er hjemme. Det bliver bedre og bedre. Værsgo. Så kom vi til Frederikshavn. Ja. Fordi det er jo ikke os, der har fundet på det her med at løsøve Vendsyssel. På ingen måde. Det er bare en idé, vi har tænkt. Den lyder god. Den tager vi. Ja. Og vi har været tilbage i 50'erne. Nu skal vi op til 70'erne. De bor nemlig herinde i huset, kan man sige. Herinde der bor en af dem, der var med til at stifte en forening, der hed Frit Vendsyssel, som huserede her i 70'erne i Frederikshavn. Okay. Ja. Dem skal vi nu høre om. Fuldstændig. Det bliver spændende.
Her er så, hvad jeg fandt i gamle kasser oppe på loftet. Så. Ja. Vil du ikke starte med at prøve at fortælle om foreningen? Jo, altså Frit Vendsyssel, som Jens Gårdbo og Per Jørgensen og Mogens Thomsen og jeg startede der i 28. marts 1975. Det startede med, at vi jo startede sammen i gymnasiet i 73. Og samtidig fik vi, og det var sådan lidt skelsættende for, hvad der kom til at ske, at vi fik en helt nyansat lærer, Arne Hansen. Han brændte for at få os gjort op interesseret i politik og demokrati og magtstruktur og retfærdighed. Og så får I sammen en, synes vi i hvert fald, rigtig, rigtig god idé. Hvad er det? Ja, altså vi sad jo der op på loftet over brusen, og så var der en, der sagde Frit Vendsyssel, længe leve og skål. Og så blev den hængende som noget, vi også huskede dagen efter, og som vi faktisk tænkte, det her det kunne måske bruge til et eller andet sjovt. Der har vi så artiklen fra Annonce Ekstra. Og hvad er det der? Det er flaget, som vi... Jeg kan se, der stod lidt, at farverne var vi lidt i tvivl om, men sådan som jeg husker det, så var begge trekanterne grønne. Den store trekant var Vendsyssel, og den lille trekant Læsø. Jeg kan faktisk også huske, der var nogen fra Jørgen, tror jeg faktisk, der havde lavet et flag, et Vendsysselflag. Og det blev vi lidt fornærmet over, tænker jeg godt huske, fordi vi kom faktisk først, tænker vi. Ja. Yeah. Og deres flag var jo bare sådan et spraglet orange et. Vi var på kant med Jørgen, det var klart. Der lå jo også et gymnasium, som... Vi tænkte, ja. Det, for eksempel, det var det rigtige. Og Jørgen, og der var også noget med nogle hovedstad, skulle det være Jørgen, der var hovedstad. Altså, det har vi jo aldrig nogensinde snakket om, at Jørgen skulle være hovedstad. Det kunne vi aldrig finde på at nævne. Vi var meget enige om, det måtte ikke være voldeligt. Der måtte ikke være sådan noget revolutionsagtigt den år. Ja. Det skulle være fredeligt. Men vi gad ikke det der københavneri der. De kom op og stjal vores piger op i Skagen og sådan noget ting. Det var allerede lidt i gang dengang. Alle de sjove ting kom jo først. Det der med, at vi skulle lave spritrute mellem Hals og Ense. Og jeg tror også, at vi snakkede hele Læsø skulle være ligesom lidt Andorra, ikke? Med et sted, hvor man bare kunne købe billigt casino og stripersteder og sådan noget. Det sagde vi, det skulle være over på vestkysten. Vi skulle leve af landbrug og turisme. Det var sådan lidt oplagt. Vi snakkede lidt om det der med, så kunne man jo opdyrke vildmusen og Robbie Amile. Der var så meget brak jord heroppe. Ja. Så det var selvfølgelig nok. Det ville have været en dum idé. Men vi i bagklodskabens lys. Ja, det kom heldigvis ikke til at ske. Jeg troede, det var helt stik pattegris slagteren her i lavet. Du tænker kanskje på Jonna, når du siger helt stik pattegris. Nej. Det er persil. Persil? Så skal jeg satme læses nu på tallerkenen. Ja, det er bias skio en smio. Det var da godt, at vi sådan kunne mødes på Tinder. Nå, da Jens Diner, han er anvej familie med, så det kunne jo ikke blive islands. Nej, og du kunne jo sådan set bare have gået direkte over væg for at invitere mig ud. Skal vi smage på husets svin? Eller husets svin? Du virker sådan nogenlunde. Du ser heller en sådan rigtig træls ud. Du kan blive ond og vegetæsk, hvis ikke du har en rest af flæsk. Og så til sidst, så tager du dig en lille i. Hvad har vi her i? Der har vi... Dem står kun af ageren for egetræ. Okay. Altså bare sådan nogle, man har ude i... Ja, du plukker dem bare, for, når de er grønne på træerne der. Det er nogen, man siger, at det er en hurtig måde at lave en god konjak på. Fattigmandskonjak, kalder man det også. Lad os prøve den. Skål! Fattigmandskonjak. Skål! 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 Så brænder vi, og så til sidst, så tager du dig en lille e. Jeg skal ærligt sige, at dengang jeg lige hørte om et bjergsklav, så troede jeg nok lidt, det var nogle gutter, der mødes og drak sig i hegnet. Men det virker som om, I tager det ret seriøst, det her med at eksperimentere.
Er det det fede ved det, eller? Altså, jeg er rigtig glad for, at du bemærker det, fordi det, jeg siger det ofte, når folk spørger ind til det her bjergsklav, at det er altså det her, der er i højsædet, og vi går op i det, og vi tager det meget alvorligt. Vi har så fundet kunsten i at balancere med tingene, så vi om formiddagen har den her konkurrence, og mens smagsløgene er intakte, og vi alle sammen er ædru. Men det er ikke nogen hemmelighed, at vi i løbet af dagen så senere nok skal finde ud af at have det sjovt og give den lidt gas. Og så synes vi også, det er ekstra sjovt, at vi har fået nogle lidt yngre kræfter med, som er et par år yngre end os andre. Netop for at sikre, at vi fortsat holder de her traditioner i hævd. Og når nogen af os andre ikke kan mere, så er det jo fedt at vide, at der er nogen til at tage over. Det har været helt klart målsætning, så det er dejligt. Er det min fordom nu, eller er I også et lidt yngre bjergsklav end nogen af dem, der findes? Det tror jeg roligt, man kan sige. Det tror jeg, vi er i hvert fald det yngste i det lav, vi er i, og når vi mødes med andre lav og så videre, så kan vi også se, at vi er noget yngre. Hvorfor så alligevel? Hvad er det så alligevel, der har bundet fast? Vi er måske lidt yngre lav, men historien, altså vores bjergsklavs historie, stammer jo næsten 20 år tilbage. Så altså bjergsklav akvavit har jo eksisteret i næsten 20 år nu. Det er medlemslisten, du står ja, med der. Ja, det er altså ja. Medlemslisten her, ikke? Med... Og du står selv her som nummer 3. Ja. Så det er jeg fire, der finder på det, der står øverst her? Ja, vi står øverst, ja. Og så begyndte det så. Altså det her, det var de første 100, kan man sige. Arne havde jo arrangeret en ekskursion til København, hvor vi skulle over og se Folketinget. Og vi skulle... Jeg kan ikke rigtig huske temaet. Jeg kan bare huske, vores tema, det var, vi skal dele med over give den gas med frit vandsløs i København. Så vi gik ind, og så tog vi og puttede noget propagandamateriale ned i skuffen hos hver enkelt folketingsmedlem. I tager noget propagandamateriale og propper ned i skufferne i folketingssalen? Ja. Og... Ja. Hvordan kunne I komme til det? Jamen, dengang kunne man bare gå frit ind. Altså, der var ikke noget... Hørte I nogensinde noget fra det? Nej, vi hørte ikke noget, men jeg kunne godt forestille mig, at der måske var nogle lokale folk, der havde bragt den videre ind i det, fordi det løb jo lidt fra os, kan man sige. Så på et tidspunkt kunne vi ikke... Altså, der tror jeg, vi var over 200 medlemmer. Der står hip hip hamster. Det blev så vores... Jeg ved ikke, hvordan det opstod, men det er vores kampråb. Men det lyder som om, I har haft det helt vildt sjovt med det her. Mente I noget med det her? Vil I løsrive Vendsyssel? Ja, altså man kunne nok, altså, vi havde jo nok ikke det krudt, der skulle til for at gøre mere ved det, kan man sige, end det her. Men jeg tror, det var også det der med at tale Vendsyssel op. Altså, der var sådan en meget tendens til, det var lidt leverpostej heroppe. Der var ikke sådan, folk rettede ikke ryggen op og kiggede ud og sagde, vi er Vendelbo, og det er vi stolte af. Der var noget med dialekten, der var noget sådan, at man måske generelt set, så var det ikke her, der kom de store spjæt. Så... Måske også lidt et opgør med, at jo, altså vi kunne da en masse heroppe også, så der var den grad af alvor i det, jeg tænkte, vi ville gerne være lidt mere farverige måske. Helt alvorligt var det selvfølgelig ikke. Altså det var jo startet som noget sjovt, og så blev vi bare grebet af det, og andre tog det måske mere alvorligt, end vi gjorde, og det var jo også lidt sjovt. Men vil du så sige, at vi er færdige med at tale Vendsyssel op, eller kan vi godt tale det mere op? Jeg synes, vi skal tale det meget mere op. Det er stadigvæk... altså nu er alt det der udkants Danmark, det er ligesom forstummet, men altså, det er stadigvæk langt væk fra centrum, altså fra København herop. Det kunne godt være en appel til resten af vindelboerne. Ja. Og så er det jo heldigt at få en engageret lærer, som kan faktisk... Det vidste vi jo ikke dengang, men han var jo faktisk med til at initiere det og give os modet og håbet og troen på det. Fantastisk. Vi har jo ikke nogen engagerede lærere, men vi har Ivan bag kameraet. Ja, tusind tak for det, Karsten. Ja, vi står til lidt. Nu siger I jo, at I er glade for at eksperimentere, og vi har jo faktisk stillet jer en opgave inden det her, og det var at lave den ultimative vendsysselske bjæsk. Og den skal jo selvfølgelig indeholde grønlangkål. Hvordan er det gået? Ja, det har været interessant. Det er en spændende udfordring. Og som I kan se her, så er glasset fyldt af frysetørret grønlangkål. Det har vist sig at være den eneste måde, vi har kunne behandle det på, for at få det i en form, så vi også kan lave et godt resultat ud af det. Vi har selvfølgelig været nødt til at kigge på, hvad vi ellers kunne stoppe i den her, for ligesom at,
og for at sige det på en knap så flatterende måde, få den der grimme grønkålsmag ud af munden. Jamen altså, ud over vores grønkålsessens, som står her i syltetøjsglasset, så er der også en perikumessens og en tormelitinrod essens. Så de her tre essenser er blandet op med klar brøndum, som vi har stående i flasken, der er lidt længere nede af bordet. Og det udgør så til sammen den, vi ser her i den her flotte ravfarve. Essensen, grønkåls essensen, det er den, jeg sidder med her. Så det, I kan se, der står i bøtten herovre, kombineret med noget klar brøndum, har altså givet det her resultat. Og noget af det, vi jo meget overrasket over, var, hvor klar den blev. Ja. Og det er klart, at vi har haft forskellige mængder af grønkål i, for at finde ud af, hvor den skulle ligge, og fundet et blandingsforhold, som vi føler er lige der, hvor vi godt kan arbejde med det. Den ser jo ikke ligefrem grøn ud. Nej, heldigvis ikke, nej. Hvem fanger an? Det er Jesper. Jeg har glædet mig meget til at smage den. Skal vi smage på sprøjte? Ja. Jeg synes bestemt, vi skal smage på det. Altså, det her, det føles jo som at være med i en kemiteam. Ja. Det er dårlige minder. Og spændende, hvordan den har udviklet sig ned, mens den har stået og trukket, siden vi lavede den først. Det var en kørebjæsk til hende. Ja, nogen har jo valgt. Sådan er det. Det er ærgerligt, var Ivan. Jeg er faktisk lidt bæret over, at I har taget opgaven op. Ja. Og ikke bare sagde, det er sgu sejt. Glem det. Nu består opgaven så I for jer at smile og sige, uanfægtet af, hvad I egentlig synes. Den dufter meget godt. Hvad tænker I? Det dufter godt. Det dufter så godt. Vil du prøve? Ja, det er, vi har sat gang i her. Er det blasfemi at lade den klinge? Nej, det er en god stil. Jeg hader det ikke. Nej, det gør jeg jo nok heller ikke. Det må jeg bare godt sige. Man kan slet ikke smage det sundt. Nej. Men skål til andre også. Jeg er sindssygt spændt på at høre, hvad I synes. Skål. Skål. Vi er jo bare noviser. Kanongod. Jeg synes, det smager fremragende. Jeg synes, den netop har den der klassiske bjæsk. Den varmer godt, den er rund i smagen. Jeg synes virkelig, den er god. Jeg er jo lidt ude i, at jeg synes, den skal på den her flaske på et tidspunkt, som en form for vinder. Måske en special vinder. Ja. Måske der den der fighterpokal. Jeg tænker også mere fighterpokalen. Ja. Det er også mere der, jeg er i det her. I overdrager opskriften nu til Hirtshals Museum, og så kan man simpelthen komme op og blande sin egen frit vendsyssel bjæsk op. Lige præcis. Ja. Jeg føler, at vi har lavet det største julesalg i år. Det tænker jeg også. Ja. Jeg tror, at den kommer til at ligge under alle juletræer de næste mange år. Det bliver sådan, ja, det tror jeg også, den gør. Ja. Tusind tak, fordi I havde lyst til at være med og en fornøjelse. Vil hjælpe os med den her store opgave og lave den her grønlangkålsbjæsk. Meget imponeret over det, det må jeg sige. Den burde man næsten tage op og smage. Ja, det må du hellere. Tak. Nej, tak. Tak. Vi skal vise, hvad vi er fra. Nu skal den syssel at tage være fri. Nå, det smagte bare godt, det der. Det var tosset godt, det snapte. Ja. Og kæft, det var godt. Det var noget så hyggeligt at sidde der. Der er flaske, der går godt, at du var med hjem. Godt selskab. Jamen virkelig, altså. Du er fuld. Nej, det er jeg ikke. Det er jeg ikke. Nej, det er jeg ikke. Ja, Michael A. fik rigeligt i hvert fald. Ja, ja. Jamen, jeg kan ikke mærke noget overhovedet. Jeg synes, det der grønkål, det smagte fantastisk dag. Ja, det er sjovt. Grønlangkål, det bliver bedre og bedre, jo mere godt det bliver. Ja, det er faktisk rigtigt. Jo mere sprit, der kommer på. Nå. Så næste gang, så skal vi til fest. Er det her, der er vendelbord? Er det her? Når nu man er så glad for at komme fra Vendsyssel som dig, hvorfor flytter man så væk fra Vendsyssel? Det er fordi, jeg har været spion for frit Vendsyssel, og det må det endelig ikke sige til nogen. Det bliver heller ikke filmet. Nej, det er godt. Kan vi klogere mere, Michael? Jo. Kunne vi så ikke aftale, at til den næste fest, så er det ikke mig, der skal køre, så kunne I måske holde lige lidt igen? Det vil jeg. Det må vi lige se. Hold op og sige, at du kører næste gang. Det kan jeg ikke, men vi kan synge lidt. Ja, det kan vi. Og en, to, tre, og brændende ville han ikke ud. Hej, baske med wingeren, for haver hønene fuld. Det er okay. Det er okay. Oh, så tag dit glas og drik det ud,
Skål! Skål! Ja, ja, ja.